Nu er I blevet delt ud i grupper, og det I så gør, det er, at I går ind, og så trykker I her, hvor der står Join with Nickname, og så skriver I gruppe, og så hvis man er gruppe 2, så skal man gruppe 2, hvis man er gruppe 3, så skal man gruppe 3. Og så går der lidt, så kommer man ind i Tinkercad. Og når man er herinde, så går man op her til højre, og så trykker man på Create 3D Design. Og så er man klar til at lave sine spilbrikker. Det man gør, det er, at man går herop, og så skriver man, for eksempel, så kunne det være, at man skriver spilbrik. Og så er det jo mig, der har lavet den, så jeg skriver Mathias, fordi så kan vi ligesom holde styr på, hvem har lavet hvilke brikker, og få dem printet på den måde. Så har I pladen her, og det er der, hvor I så kan trække figurer ind. Hvis for eksempel jeg vil lave sådan en klassisk Ludo-brik, jamen så kunne man jo starte med sådan en kejle her, tage den ind, og så efter det, så mangler der jo lige sådan en lille, cirkel oppe i toppen, og så kunne jeg jo så tage den her, og så sætte herind ved siden af, og de er jo sådan lidt, den der cirklen, eller kuglen, den er sådan lidt for stor i forhold til kejlen her, og så kunne jeg jo enten gøre kejlen her større, jeg trækker her i hjørnet, og så kan man gøre den større på den måde. Jeg kan også gøre den der mindre, og jeg kan også trykke her, og så kan jeg for eksempel skrive 5 og 5, og så kan jeg godt se, nu ser den ikke særlig kugleagtig ud, så der mangler jeg lige den sidste her, og så skriver jeg også 5 der, så er den cool igen. Så har vi jo lidt et problem, fordi at vi vil jo gerne have, at den her kugle kommer op ovenpå, og I kan godt se, at hvis jeg trækker, så sker det ikke. Så det man gør i stedet for, det er, at man trykker på den, og så holder man kontrol inde på computeren, og så trykker man opad. Så I siger, så flyver den opad. Man kan også godt hive fat i den her, og så få den op i toppen. Og nu kan I jo godt se, den der, de sidder jo ikke det samme sted, så det ser stadig lidt forkert ud. Så det jeg gør, det er, at jeg trækker hen over hele fladen, og så trykker jeg på den her oppe i toppen heroppe, hvor der står Align, eller L kan man også trykke på der, og så trykker jeg på, at jeg vil gerne have, at de sidder i midten og i midten. Og hvis nu sidder den lige ovenpå, så kan jeg jo trykke på den, og så kontrol igen, og så trykke nedad, hvis det var. Og så har jeg jo sådan noget, der minder lidt om Ludo-brik. Man kan så sige, skulle den der være en lille smule større, så kan man jo prøve at se, om man kan ændre lidt på det. Jeg har nogle gange med driller. Hvis det ikke gider, så må man jo starte forfra. Så må man tage slet den der, og så trække en ny ind. 5, det var i hvert fald for lidt. Så nu prøver vi 8 i stedet for. Så der, 8. Og igen, så trækker jeg den her opad. Så markerer jeg det hele. Trykker på Align. Så sætter jeg dem sådan der. Og det ser lidt mere rigtigt ud. Det vil jeg gerne lige have kuglen lidt ned. Så trykker man kontrol, og så trykker man ned. Så markerer man det hele. Trykker Group her. Og så, når man har sin brik klar her, man skal kun lave en, fordi vi kan jo bare printe dem lave flere eksemplarer, når vi kommer videre. Men I skal bare lave en brik, så får vi 4 ens, eller 5 eller 6 ens, hvor mange man nu lige skal bruge. Hvis man jo har andre idéer, så handler det om at kigge på formen herude i siden, og så trække dem ind, og så sætte dem sammen. Det kan også være, at man vil have en 5-kant eller en 6-kant, og så med sådan en her ovenpå, så kan man faktisk også sætte dem direkte ovenpå hinanden, sådan der. Så det er sådan set kun evnerne og fantasien, der sætter grænser.